sulten. Jeg har en idé. Argentin-dæk ud. Det sker så ikke. Hallo? Du gør det forkert! Hvis du skal have mad i kantinen, så er det ikke i kantinen. Det foregår udenfor, min dreng. Hvad? Kom nu med! Sagen er den, at når kantinekøen altid er så lang, så er man jo nødt til at gøre ligesom jeg gjorde, dengang jeg var spejder. Vi er nødt til at fange vores egen mad. Du er fuldstændig sindssyg. Nej. Jeg har bare lost. Kan du se den anden derude? Ja. Den måde du gør det på, det er, at du sniger dig op med båden, og så nakker du den med svømmefødder. Okay. Det kan jeg jo ikke. Jo, du kan. Okay, Sue. Jeg hjælper dig med derover, så skal du bare nakke den med svømmefødder. Sikker på, at det er en god idé? Ja. Så er der begyndt at komme vand ind. Det kan se os. Det kigger. Så bevæger os langsomt op. Jeg tror, den bare er min sten. Nak den. Nu, Sune. Nak den! Jeg kan det! Nak den! Jeg kan det! Så er der frokost. Skal vi hjem?